Her er de 5 største grunde til, at små og mellemstore virksomheder fejler på de sociale medier. Mit navn er Daniel Black, og hos Black Media, der hjælper vi små og mellemstore virksomheder i gang med de sociale medier. Nogle er super gode til SoMe, og nogle er lidt bagefter. Kendsgerningen er, at i dag er der så mange sociale medier, at det kan være svært at følge med. Så det er vigtigt som virksomhedsejer at gå ind og få skabt sig et helt klart overblik over, hvad man vil, og hvor man vil, og hvem man vil noget til. Fordi en faldgruppe, det er det her med, jeg vil gerne kommunikere noget, jeg vil gerne have det sociale medie, for det har alle jo. Men hvad er det, du gerne vil kommunikere, og hvem vil du gerne kommunikere til? Du er nødt til at være skarp i din kommunikation. Du er nødt til at være skarp i din segmentering, fordi det halvhjertede forsøg, det bliver ikke belønnet. Den strategisk velovervejede indsats, den vil blive belønnet. Men der er ikke quick fixes. Det er ikke sådan, at du bare opretter en Facebook-side, og så går der 2-3 dage, så vælter kunderne ind. Sådan er det desværre ikke. Det kræver arbejde. Så derfor, inden du i det hele taget skal i gang med de sociale medier, jamen så gør dig det bevidst, hvad er det, jeg vil med det. Tak fordi du har tunet ind på den her video. Nu vil jeg gennemgå de 5 typiske faldgrupper eller fejl, som vi ser hos små og mellemstore virksomheder, og sætte lidt flere ord på, hvordan man måske retter op på det. Manglende formål og strategi. Det lyder elementært, men det er faktisk det, som jeg ofte ser. Hvorfor er vi på de sociale medier? Hvad skal det skabe af værdi? Hvem taler vi til? Resultatet det bliver tilfældige opslag uden retning. Når der ikke er en tydelighed og en sammenhæng mellem forretning og indsats, jamen så er det, at man mister motivationen. Typiske symptom det er, vi poster lidt, men det giver ikke rigtig noget. Tidsmangel og manglende struktur. I små og mellemstore virksomheder er sociale medier sjældent en kerneopgave. Det er jo ikke det, du er god til, det er ikke det, du vil lave. Det bliver noget, der lige skal klares mellem møder efter lukketid, eller når der lige er luft i kalenderen. Uden faste arbejdsgange, årshjul og ansvarlige personer, jamen så glider det bagerst i bunken. Typisk så ser vi, at der går 3-6 uger mellem opslagene, og man starter lidt forfra hver eneste gang. Usikkerhed omkring indhold. Hvad skal vi overhovedet poste? Mange går kolde, fordi de tror, de skal være perfekte, er bange for at gentage sig selv, er usikre på tone, er bange for at gentage sig selv, niveau og format, og er bange for at gentage sig selv. Særligt faglige virksomheder undervurderer, hvor interessant deres hverdag faktisk er for kunderne. Og det typiske symptom, vi ser, det er, at vi vil ikke bare poste for at poste. For høje forventninger til resultatet. For hurtigt, kan man endda tilføje. Sociale medier, det sælges ofte som gratis markedsføring, men det kræver kontinuitet, tålmodighed og gentagelse. Når likes, følgere og salg ikke kommer efter 1-2 måneder, så konkluderer mange, jamen det virker ikke for os. Typiske symptom, vi prøvede Facebook eller Instagram, men der skete ikke rigtig noget. Manglende kompetencer eller internt ejerskab. Enten så er opgaven placeret hos den yngste medarbejder, og lad os være ærlige, de fleste, der er under 30 og er blevet ansat i en ny virksomhed, der har sociale medier, har tit fået den der ved, jamen du er ung, så du kan jo stå for de sociale medier. Opgaven kan også ligge hos en leder, som hverken har tid eller værktøj til at løse det, eller så er den splittet ud mellem mange forskellige, og når noget er alles ansvar, så bliver det pludselig ingens ansvar. Uden ejerskab, kompetence og beslutningskraft, så bliver indsatsen sådan halvhjertet og kortlivet. Og det typiske symptom, man ser på det, det er, at ingen ved rigtigt, hvem der har ansvaret, og ingen føler sig forpligtet til det. Vil du vide mere om, hvordan du får succes i din virksomhed med de sociale medier i 2026, så kontakt mig endelig, så tager vi en helt uforpligtende samtale om, hvad der skal til, for at I rammer det niveau, som du gerne vil.